Hej, det er Lydia med Hjertmann Rengøring. Rengøring med fordel. Jeg er her hos en privat kunde, som har bedt os om at lave en hovedrengøring for ham. Og det går ud på, det er, at vi snakker nogenlunde om, hvad vi skal gøre. Men ekstra til det, tager vi faktisk alt ud fra skabene og tørrer over og sætter tingene på plads, så det ser pænt ud. Så vi kan se i den her skab, hvad der er ro over alt. Men nu, som I kan se, sidder tingene pænt. Og det er nogle af de ting, som vi tilbyder vores kunder som en ekstra ting. Og vi sætter alle mulige ting på plads, så det ser pænt ud, når I kommer hjem. Det er kun rengøring. Vi er også villige til at hjælpe jer med at finde ro i jeres hjem. Så det er Lydia med Hjertmann Rengøring. Ring, det er 26 66 99 99. 26 66 99 99.